Velkommen ind fra her i Unibet Expert TV-studiet. Der er midt rundt i Superligaen og i Randers. Der kommer topholdet FC København forbi. Og sagt tilskuerne på Auto C Park, de er jo ikke forventet eller forvent med, med, mål i den her sæson. Bare fem mål er der scoret. Fire til Randers og et til gæsterne i de fire første kampe. Får vi så mål i aften? Ja, det tror jeg, vi gør. Æh du har fuldstændig ret. Randers har jo gjort det godt, der og har også ud fra en solid base gjort det særlig godt. Men, men altså, jeg synes, der er flere ting. Jeg synes faktisk, Randers har måske scoret en anelse flere point, end spillet har været til. Så deres topplacering lyver måske en lille bitte smule. lagt øh, lagt dertil, at Randers igen må undvære Asen og Mads Finger, en forsvarsduo, de to midtstopper, som jo virkelig har været garanten for den her base. Og Esbjerg er udnyttet det til dels i den seneste kamp, scorede mod Randers. Jeg tror, FCK, selvom de mangler Thomas Delaney, har så mange gode offensive folk, at de vil kunne ryste den her nye og meget unge midterforsvarskonstellation. Så det kan godt være, at der ikke plejer at være mange mål, Øh, jeg tror, der kommer et par til FC København. Jeg spiller i hvert fald over halvandet mål til FC København. Jamen, hvis vi begge to skal have ret, så skal vi, øh, så skal vi have en 2-0 til, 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 gæsterne. For jeg tror altså, at Randers de vil holde på, hvad de har. Og livrem og seler og alt muligt andet, uanset hvordan de, øh, hvordan de så vælger at, og stille op dernede. Og derfor så spiller jeg altså, at vi skal have under 2,5 mål. Jeg tror, det er endnu en målfattig kamp øh, i Randers. Også selvom det er en stærk FCK-offensiv, der kommer på besøg.